Ja, lige ved at kridte skoene. Det gjorde man jo i gamle dage. De helt unge, de kender nok ikke det her udtryk. Jo, det gør det nok, men hvor det stammer fra, at kridte skoene, det var jo noget, man gjorde med tennisskoene, og det skulle være med at godt vide. Men man kan også bruge kridt eller kalk til noget helt andet. Det handler om orm i æbler, eller det er jo egentlig larver, når man sådan tykker sådan et æble igennem, så møder man lige pludselig sådan en larve. Der er masser af proteiner i, men det er måske ikke lige det proteiner, man helst vil have. Vi skal snakke lidt om, hvorfor vi får orm i æbler, og hvad vi kan gøre ved det. Der er to slags skadedyr i den her forbindelse, og det skadedyr, der kommer allerførst, det er æblebladvipsen. Den anden hedder æblevikleren. Men æblebladvipsen er faktisk sådan en lille insekt, en lille slags vips, som går ind i blomsterne. De er næsten på vej nu her, og de springer nok ud om, ja, jeg vil tro om en lille uges tid, så er de i hvert fald sprunget ud, de her blomster. Og så skal man altså være på vagt. Og det handler om, det er, at den her æblebladvips, den lægger sin æg i blomsten, eller nærmest betegnet ned i blomsterbæret, som jo senere bliver det, der bliver til det ganske lille æble. Og her udklækkes de så rimelig hurtigt. Det bliver en sådan fortykkelse omkring ægene, og så bliver der relativt hurtigt en larve. Og larven kravler så rundt imellem de helt små æbler, og napper sådan en bid af dem alle sammen, graver sig igennem dem, og så falder de ned på jorden. Så det er en af årsagerne til, at alle de der små æbler, de samtidig drætter ned. Det kan være befrugtning, men ofte så er det handler om. Det er æblebladvipsen, som er i gang. Og den kommer altså her tidlig i maj, lige snart blomsten sprunget ud, så det er nu, vi skal gøre et eller andet ved det. Og den er lidt vanskelig at bekæmpe. Man kan bruge nogle kemikalier, som man jo bare ikke kan bruge i privathaver, men ellers så må man bruge nogle limplader. Der findes sådan nogle hvide limplader, som man kan købe blandt andet hos Garta på at gå ind på internettet. Og der er noget klister på dem. Og dem hænger man op i sit æbletræ, op omkring blomsterne. Og så tror bladvipsen, det bilder man så i hvert fald ind, at den tror, at det her det er en mega hvid æbleblom. Så den klasker lige direkte ind på pladen her, og så er den fanget. Det findes jo forskellige variationer. Nogle har sådan et kryds og så videre. De fanger de her vipse. Den anden fætter, det er en natsommerfugl, som hedder æblevikleren. Den kommer lidt senere. Den kommer sådan cirka midt i maj, og den kommer på det tidspunkt, hvor æblerne faktisk er udviklet, eller begyndt at udvikle sig. Og så lægger den sin æg på de små æbler, også nogle gange på bladene, og det er så dem, vi senere opdager som orm i selve æblerne. De hænger på træerne et stykke tid, altså æblerne hænger på træerne et godt stykke tid, og vi tror faktisk, de er lækre og gode, og så når vi så høster dem, ja, hvad ser vi så? Så er der enten en orm, der har været der, eller også er der en orm i æblet. Og mod æblevikleren, der kan man få sådan nogle insektfælder. Man kan diskutere, hvorvidt de hjælper eller ikke hjælper, men i hvert fald fanger det nogle af natsværmerne. Og egentlig så er de beregnet til frugtplantagerne, hvor man hænger nogle stykker op i nogle træer, og når der så er et vist antal, det er sådan cirka 15 inden for et bestemt tidsrum, så ved frugtavleren, at nu skal han sprøjte. Og det er selvfølgelig for ikke at sprøjte unødigt og blive ved med at sprøjte, men sprøjte på det tidspunkt, hvor der er allerflest æblevikler hænder. Det er nemlig hænderne, vi skal have fat i. Det er dem, der befrugter hunderne. Og man kan købe sådan en fælde. Den ser sådan her ud, altså selve emballagen, når man kører den. Og når man så pakker den op, jamen, så er det faktisk fælden, man står med i hånden her. Og inden i emballagen, der ligger der her noget dejligt dameparfume. Det er de lugter af æblevæklerens hunder. Og det er dem, hænderne går efter. Når man åbner sådan en her, så ligger der en lille kapsel med parfume i. Og der ligger også nogle, der er så nogle stykker af dem i øvrigt, så man kan skifte den ud en gang imellem. Det står lidt på anvisningen, hvordan man gør. Og så er der nogle limplader, som minder om den, jeg startede med at vise. Man putter
limpladen ned, man tager et stykke papir af her, hvor klistret så er på, og så lægger man limpladen ned i bunden. Så er der et stykke stoltråd her, som har sådan en lille krog, hvor man kan hænge parfumen op i, flasken op i. Man kan også bare lægge den ned i fælden. Og så sætter man stoltråden ind igennem taget her. Jeg laver sådan en lille forhul, så man kan putte den ind. Sådan der. Og så samler man simpelthen bare fælden som sådan en trekant. Det er egentlig ikke så mange ben af det. De får sig forskellige udførelser. Den her er hvid, men jeg har også set dem i gul. Og ja, gul og hvid, det er vist nok den typiske farve. Så det er bare med at få fat i det, der er billigst, synes jeg. Feromon putter man så i, man åbner kapslen. Jeg vil ikke gøre det endnu, for det er lidt for tidligt. Og det koster 100 kroner trods alt, sådan et sæt her, og jeg er lidt nære. Så man putter kapslen ind i fælden, og så har man den her duft. Og man skal bare have et op i sit træ. Jeg har læst, at nogle steder står der tre, men altså, de fleste siger et, og det tror jeg er rigtigt. For man skal ikke forvirre den alt for meget, og så bliver der for meget fest i gaden i æbletræet. Det går ikke rigtigt. Men den hænger så heroppe i træet, og gerne omkring der, hvor der er blomster, og så lokker den altså æblevikleren ind. Og så fanger den selvfølgelig nogen. Den fanger ikke alle, det kan ikke lade sig gøre. Så det ikke, naboen har jo også æbler, og så videre, ikke? Så de kommer flyvende fra alle kanter. Men selvfølgelig fanger den nogen, og det, der er fanget, det giver ikke alle de her små befrugtede æg og larver og så videre, så det er jo ikke så dårligt. Og så skal vi se en rigtig gammel teknik, og det var derfor, jeg startede med at kridte skoene. Vi skal se nemlig, hvordan man kalker træer. I har sikkert set nogle steder i nogle lande, der har man faktisk hvide kalkede stammer, også på gaderne og sådan noget, og de fleste tror, det er dekoration, og mange ved ikke, hvad det er. Faktisk så kalkede man stammerne, og kalker stadigvæk stammerne i nogle lande, fordi at der kan komme nogle frostsprængninger, især omkring foråret, hvor solen varmer stammen op, og hvor der er nogle for store temperaturudsving imellem kulde og varme. Og så kommer der det, der kaldes frostravner, altså barken, den revner, og så kommer der rød i det og skidtermøg. Så derfor så giver man sådan en gang af kalk, hvittekalk, det er ganske almindelig hvittekalk, som man også bruger til kalkhus med. Og det giver man så stammerne, fordi så reducerer man den varmeindstråling, der bliver en mere ensartet temperatur. Og det er en af grundene til, eller måske den der hovedårsagen til, at man har kalket stammer. Men herhjemme har vi gjort i tidernes morgen, det er bare blevet glemt. Det var en gammel økologisk metode for utøj, altså netop sådan nogle æblevikler og hvad det ellers er, af små ting, som kravler op og vil have fat i vores æblehøst. Så jeg skal i gang med at kalke træet til, og så skal jeg fortælle lidt om, hvordan man gør det. Ja, og det her, det er så hvittekalken, som man kan købe i. Det er nogle steder her, der er læsket kalk, og nogle steder her, jeg tror den her, der står der stampet kalk. Og det er det samme, det er forskellige betegnelser for noget kalk, som man som sagt bruger til at hvidt husene med. Og det er kalk, som senere laver sådan en stenhård overflade. Og man tager en del, nu skal vi ikke bruge så meget, så man tager nu, er det også mere for at vise det, man tager en del af det her kalk, og smider det sådan ned i en spand. Her. Og det vil lige have det ud igen, og så tager man fem dele vand, altså nu har jeg taget sådan en kvart af den her, så fem dele af det her. Og den femte, sådan. Det var det. Så skal man have en god pensel, og det bedste, eller i hvert fald den, man bruger til sådan noget hvittekalk, det er sådan en med naturbørster. Ikke en nylon pensel eller kunstige børster, fordi det praller af på selve penslen, så naturbørste er godt. Og så er det jo fint, hvis man har en eller anden rørmaskine. Nu skal vi jo, det kan være sådan en boremaskine med et hjul på. Nu skal vi jo ikke
bruge ret meget her, så man kan godt røre det ud med sådan en med konens palet her. Så ikke hun opdager det, så går den nok. Og den får også en flot hvid overflade bagefter, så det gør ikke så meget. Sådan. Det skal piskes godt rundt, og så skal det stå i et par timer, 6-7-8 timer, eller sådan noget lignende, måske et døgn, sådan, så det trænger godt ind. Jeg springer det led over, og så er det jo egentlig bare at komme i gang med hvidt træet. Og det er med at komme ind i alle kroge og hjørner osv. Og nu får det en gang, og det bliver jo selvfølgelig mere hvidt, når det tørrer. Og hvis man synes, altså husene, dem giver man jo sådan en tre gange. Og det kan man da også godt gøre med sine stammer, især hvis man synes, det ser godt ud. Det der sker, når man kalker sådan en træstamme, det er jo, at man kommer ind i alle de kroge, hvor der kan være larver, men også hvor der senere vil blive gemt af, og sådan noget, eller forsøgt at gemme det af. Og det, de æg og de larver, de kan altså ikke tåle det her kalk her. Det her, det er lidt for basis for dem. Der er også nogen, der siger, at det her, det er rigtig godt mod mus. Og måske også mod rådyr, har jeg tænkt på. Fordi de kan ikke lide sådan at gnaske i sådan noget kalket noget her. Så det er jo ikke æble, det er jo ikke frugttræer, som de ellers godt kan lide. Sådan opfatter de det i hvert fald ikke. Hvis man nu fortryder sin kalken her og ikke synes, den er ret pæn, så er det altså temmelig let at vaske af igen. Det er jo simpelthen bare at tage vandslangen og så tryk på vandet, og så en børste, en bilbørste og sådan noget, så kan man hurtigt vaske det her igen. Hvis man nu skal have gæster, og man ikke synes, det er så pænt, så er det bare at komme i gang med det. Ja, altså, høns er godt, de kravler, eller graver laverne op ned i jorden. Masser af fuglekasser er rigtig godt, fordi sådan en musvit bare, den går rundt og søger alle mulige steder. Den gennemsøger sådan en træ og æder en masse af de her ting. Så der findes indtil flere måder at komme det her problem til livs.